Jeg har simpelthen besluttet mig for at kaste mig ud i at lave en video, fordi det er 100 år siden, og der er rigtig mange, der har spurgt, om jeg ikke snart skulle lave nogle videoer igen. Så det har jeg kastet mig ud i. Jeg skal til frisøren i dag, og har derfor ikke brugt tid på at lave en eller anden fancy frits, fordi jeg skal ned og vaske mit hår og have det klippet. Og så skal jeg ned og have noget laser på nogle af mine tatoveringer, så jeg gider faktisk ikke at være sådan helt styltet op. Jeg vil bare gerne være helt stille og rolig. Jeg har jeans på, jeg har en t-shirt, og jeg synes, min makeup skal passe til. Og så har jeg bare lyst til at være ret casual i dag. Så derfor har jeg besluttet mig for at lave en video, hvor jeg viser, hvordan jeg lige på 5 minutter lige gør lidt hister her. Og så håber jeg, at det vil kunne inspirere dig til, du ved, hvis man synes, det er sådan lidt, det virker lidt uoverskueligt, det der med makeup, og det tager lidt lang tid. Det her, det tager 5 minutter at lave, så jeg håber, du har lyst til at se med, og så kan du muligvis blive lidt inspireret. Det første produkt, jeg vil bruge, er Max Face & Body Foundation. Den her, det er farven C1. Det har en gul undertone, og den lyseste med den gule undertone, som er rigtig god til at nedtone min rødme. Så bruger jeg min concealer fra Maybelline, den er rigtig glad for, hvis det skal være meget, meget naturligt og være ret nemt. Jeg drejer bare på den og påfører, og så bruger jeg egentlig bare mine fingre til at tone det ud med. Det fungerer ret fint. Jeg bruger er en Pattern Polish Lip Pencil fra MAC, og det er sådan en fusion mellem en læbepomade og en lipgloss, vil jeg sige, eller en læbestift og en lipgloss. En lille smule på læberne, og så er jeg rigtig glad for at bruge den på mine kinder, fordi at så ser mine kinder super friske ud, og det bliver sådan lidt glossy. Lige nu tænker du gang til, what the motherfucker, hvad sker der? Men den er super nem at blande ud, og så giver den bare sådan meget, meget frisk glød, fordi den jo er sådan lidt shiny. Og det gør bare, at huden kommer til at se meget, meget levende ud og frisk. Så ligner man smørten på, så man godt tænker, wow. Men ja, det fungerer rigtig, rigtig fint. Og så er det bare fedt med sådan et produkt, man kan bruge for flere forskellige ting, synes jeg. Sådan der. Det næste, jeg vil bruge, det er min øjenvippeprimer, den her fra MAC, og hedder False Lash Maximizer. Den laver sådan en gennemsigtig hinde oven på vipperne, så at de allerede er tykkere og længere, når det er, jeg tager min mascara på. Og så er der også noget fugt i, som plejer vipperne, og så er det meget nemmere at tage det af, når det er, jeg skal fjerne det igen, når jeg har det nedenunder. Der er tit mange, der spørger, om primeren skal tørre, inden man tager mascaraen på. Det skal den ikke. Man skal bare tage mascaraen direkte på bagefter. Den mascara, jeg vælger at bruge i dag, er Roller Lash fra Benefit. I gamle dage, der brugte jeg altid mascara nedenunder øjnene, men efter jeg er blevet lidt ældre, så foretrækker jeg faktisk slet ikke at bruge mascara under øjet, eller kun lige bruge det her yderst. Og jeg tror simpelthen i dag, der lader være med at komme mascara under øjet. Jeg skal ud og cykle, og mine øjne har tendens til at løbe rigtig meget vand, så der er ikke nogen grund til, at der er lidt lækker mascara, som de her tårer, de lige kan rende ind i, og så kommer mascaraen i øjet, og nej.
Så det bliver sådan en lille smule for os. Så det tror jeg bare, jeg lader helt være med at gøre i dag. Det sidste, jeg vil bruge, det er den her øjenskygge fra MAC, der hedder Soba, som jeg synes er den helt perfekte farve til min øjenbryn. Og jeg er faktisk rigtig, rigtig, rigtig glad for at bruge øjenskygge til min bryn. Det er sjældent, at jeg bruger noget som helst andet. Fordi jeg synes, at det giver sådan lidt mere blødt look. Og så kan man altid tone det lidt ud med en spiralbørste bagefter, hvis det er. Nu kan jeg godt lide, min bryn er en lille smule skarpere i det, men jeg synes, det bliver lidt blødere, end hvis det er med en blyant. Og så har jeg bare rigtig, rigtig mange hår i min øjenbryn. Og det gør også, at det er lidt nemmere at arbejde med en skygge, synes jeg. Man kan også bruge sådan en brynmascara, men det giver ikke lige helt det der skarpe look, som jeg godt kan lide. Sådan der. Så tager jeg lige sådan en spiralbørste, og så tager jeg lige og børster en lille smule igennem, så det bliver knap så voldsomt. Selvom jeg godt kan lide et lidt skarpt bryn. Sådan der. Det her, det er så det færdige look. Det er jo meget, meget simpelt. Super, super nemt. Men jeg synes, tit så bliver man sådan lidt draget af de her rigtig, rigtig spændende makeup videoer. Det er sådan super kreativt og sådan noget. Men det er som regel ikke det, man får lavet på sig selv. Så derfor så tænkte jeg, at jeg ville vise noget, som var meget, meget nemt at gøre selv. Overskueligt. Og så tager det ikke så lang tid. Jeg tror måske, det har taget mig 5 minutter. Så det, jeg har brugt, er Foundation Face & Body fra MAC. Så har jeg brugt Maybelline Concealeren. Den her Patent Polish fra MAC, der hedder Clever. Både til mine læber og mine kinder. Så har jeg brugt en vippeprimer og en mascara fra MAC og fra Benefit. Og en øjenskygge til mine bryn. Så har jeg brugt en skrubpensel. Og en spiralbørste. That's it. 5 minutter. Bum. Så er vi klar. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du synes, det har været spændende. Skulle du have lyst til at se flere videoer fra mig, så skriv ned i kommentarerne, hvad du godt kunne tænke dig at se. Om det skal være lidt mere festlige makeup'er. Der er jo ikke så lang tid til Halloween. Er det sådan nogle makeup'er, jeg skal lave? Eller skal det være mere inspiration til, når man skal ud? Eller flere hverdagsvideoer? Hvad har du lyst til at se? Skriv det ned i kommentarerne. Giv selvfølgelig lige min video en lille tommeltot op af, så jeg ved, at du synes, at det var awesome. Og abonner på min kanal, hvis du ikke allerede gør. Så ses vi i den næste. Hej!